så har vi en elegant islænding. Det er Henningson. Så har vi en hårdt arbejdende. Kom det ud af dig? Det var en ordentlig spændende dag. Der kommer alt muligt ud af os alle sammen i dag. Nu skal vi møde en fyr fra IKAS. Hårdarbejdende, han læser jura ved siden af. Det er Frederik Møller. Og vi bliver ved en hårdarbejdende mand. Giv en kæmpe hånd til Marco Pris Jørgensen. En meget, meget ung mand med nu løftet på pokalen. Det er Jonas Gemmer. Hvor gemmer du dig? Hvor var du? Så har vi en kæmpe angrebstalent. En meget vigtig indskiftningsspiller i efteråret. Det er Poul Unasubo. Asio! En bundstærk forsvarsspiller, som lige har skrevet fuldtidskontrakt. Rasmus Lauritsen! En ung mand, 17 år, debut i pokalen mod Aarhus Fremad i efteråret. Det er lige præcis Mikkel Gude! Så har vi en svensker, to gange svensk mester og nu også dansk mester. Det er Johan Dahlin! Og ligeledes fra Sverige og en ualmindelig flot fyr. Det er Kristoffer Olsson. En mand, der har både belgisk, græsk, skotsk og hollandsk, og nu også dansk fodbold. Det er Francis Dico. En 22-årig, der har scoret meget mere, end jeg havde som 22-årig. Han har scoret to gange. Det er Marco Larsen. Og nu er vi at score. En mand, som ikke bare har scoret én gang. Han har scoret så mange gange, at han blev topscorer i Superligaen. En målfarlig forsvar. Han har scoret tre gange i 18 kampe. Det er Jim. Og nu en cool fyr, Erik Svirchenko. Yeah!
Og nu manden, som blev matchvinder i aften. Markus Uregler! En mand, der har scoret 13 mål i 22 kampe, landsholdsaktuel, det er Morten Gompert Rasmussen! Og så en fyr fra Søring. Efterårets profil i Superligaen. Og nu til Premier League. Giv en stor hånd til Jakob Kongård. Han kom som en dreng. Han rejser som en mand. Det er Isuna. Med hvilket mål. Giv en hånd til André Røver. Fra Nigeria, det er Ridvan Hassan. Det er et landsholds aktuelt finde. Det er selvfølgelig Tim!
scoringer i 31 kampe. Sylvester Jakob Poulsen. Og så en mand, som har spillet samtlige minutter i årets turnering. Det er Jesper jamen, det gør jeg sgu også. Hold kæft, det skal jeg gøre.
så tænkte jeg over det. Så begyndte jeg at tænke, at det kan også være, at når jeg er uden for de her trygge rammer med mine rigtig dejlige fans, at man skulle gå i gang med at præstere på udebane. Den lille historie, den tror jeg, vores fans har taget til sig. Og med det mener jeg, at i den her sæson, der har vi spillet utrolig mange svære udekampe, som vi har vundet i sidste minut. Og det er der én grund til. Det er, at vores fans har indtaget de stadions, vi nu har været på. Vi kan nævne Esbjerg, vi kan nævne Randers, vi kan nævne AaB. Og derfor, nu står vi heroppe og bliver hyldet. Men det er lige så meget jer, der skal hyldes i aften. Og det mener jeg helt med hjertet. Jeg vil gerne sige tak til spillertruppen. Stort set alle mand, der står heroppe, har været i kamp i år. Ikke mindst fordi, der er nogle gamle nogen, der bliver skadet engang imellem, sådan noget. Men jeg vil gerne lige se Isuna heroppe ved min side. Jeg tager lige den her først. Det der er med ham her, den her lille mand, han har ikke så lange ben. Han har været her, hvor langt har du været her? 9 år. 9 år. Vi er en flok her. Er vi 30 eller hvor mange er vi? Ja, cirka. Isuna, han er det, I ikke ved om ham. Udover at han er, det ved I, han er en fantastisk fodboldspiller, som styrer den midtbane, som ingen andre han kan. Så er han en, man kan skåle på. Han er loyal. Han er... Ja, det kan ikke lige beskrives. Men når man er anfører, og man gerne vil have et omklædningsrum til at fungere i bedste velgående, så betyder sådan som ham her mere end I regner med. Fordi vi er så mange forskellige. Vi kommer fra, jeg ved ikke, mange forskellige kulturer. Og har der været det mindste, har Slej været pissesur på mig, fordi jeg sikkert har været en idiot. Så har jeg gået ind til Isu og sige, hvad er det her for noget? Hvad laver ham der? Hvad tror han lige? Så har vi været tråden ud, og det jeg vil sige med det, er, at vi fungerer sammen som hold på grund af sådan som ham her. Og det er ikke tak for ham op for. Jeg er så ked af, at han skal andet nu. Og jeg forstår ikke, at det ikke er tilbudt ham nok til at blive. Det er ikke mit bord. Men han er så vigtig. Og derfor så ønsker jeg alt muligt held og lykke, hvor du ønsker hen i sig. Jeg vil lige sige en sidste ting, og det er, det her det er kæmpe stort for os alle sammen. Det er kæmpe stort for mig. Jeg har ikke grønt om det her, det skulle ske i min klub. Det er sket nu. Min familie, som står derude. Min kone, Diana Bakbak. Min søn, Carl Conrad Bakbak. Min bror og min søster, Jakob og Gitte, og ikke mindst mine forældre, de står derude et andet sted, og jeg vil bare lige sige, det betyder lige så meget for mig, at I kommer og ser kampene nu, som det gjorde, da jeg var 5 år. I har kraftet, I har set alle kampe lige siden da. Og jeg siger meget. Det sidste, jeg vil sige, det er, der er 2 personer, som jeg tænker ekstra meget på i dag. Det er min morfar. Han døde for et halvt år siden.
Og han sagde altid, nu skal I snart gøre om efter de københavnere. Og det er vi gjort nu. Og den sidste, ikke mindst, Anni Rune. Vores alle sammen. Vores alle sammen mor, hun har været der lige siden begyndelsen på det her. Og hun, jeg ved, hun kigger med deroppe og et eller andet sted, og det har de også til dig, Anni. Jan Hede, Søren Sørensen, Andreas Frisk, Jørgen Kjær, Eilig Dahlgaard, Vedran Blasevic, Claus Steinlein, og ikke mindst, Glenn Hederhold! Du er kæmpe og lad os tale med manden bag arkitekten. Kom herfra. Glenn Hederholm. Det er fuldbragt. Det er så sindssygt. Kan I se der? Det er Dannebrog. Vi er danske mestre! Sådan der faldt Dannebrog ned en gang i historien. Det team, der står bag ved mig, det er noget unikt. Det her, det handler ikke om nogen mennesker. Det her, det handler om sammenhold. Det her, det handler om en hel region. Det handler om nogle mennesker, som i fællesskab har oplevet så mange modgange. Så mange nedture, og alligevel så har vi været sammen. Og vi har været stærkt sammen. Den opbakning, vi har mødt hele vejen igennem, det har vi sat mega stor pris på. Og de drenge, der står bag ved mig, de er historiske. De er et historisk hold. De er danske mester 2014-15. Og de har fortjent det her til fag. Mesterne, mesterne, mesterne! Vi er mesterne, vi er mesterne! Vi er mesterne, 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 mesterne! Kom nu ned, David! Vi er mesterne, kom nu ned! Vi er mesterne, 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 mesterne! Vi er mesterne, vi er mesterne! Så sidder jeg lige en ting her. Og det går sådan her. Jeg er rigtig glad for, at den vold uge var på, at jeg kunne lov til at synge. Jeg har ikke tonelig lyd, men jeg har altid drømt om en rockstar. Så nu skal I høre her. Lo, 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 lo. No, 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 no
Prøv at, jeg trænger så meget til ferie, jeg har ikke mere at give. Jeg skal igen en hånd på vej på ferie. Og lad os så sammen, alle sammen, ikke for sidste gang, men for en gang mere at synge. Alle, vi er med. Det er fantastisk, og vi gør det igen hele aften og næste år. Nu gør vi også noget igen. Vi giver en stor hånd. Hvad så, Glenn? Gud, ja, Glenn, det skal du da huske. For helvede, vi er slet ikke færdige. Glenn, du har ordet igen. Ja, tak. I al beskedenhed, så er I faktisk vidne til noget, som normalt ikke er noget, som vi som fans får lov til at blive indledet i. Men fordi, at vi har nogle spillere, som er så dygtige, skal blandt andet holde, så vil jeg gerne sige til jer, at årets fund og årets spillere, FC Midtjylland år 2014-15, i dag bliver kåret for første gang nogensinde i klubbens historie. Jeg har fået at vide, at jeg skal trække mine 20 minutter. Fordi pokalerne ikke er på stedet på scenen endnu. Spørgsmålet er, hvad vi skal synge. Vi er mesterne! Jeg vil gerne gøre det kort. Lyt godt efter nu. Vi har fantastisk mange dygtige lovende unge spillere, som har gjort det fantastisk. En spiller har dog været den bedste i denne kategori, Årets Fund. Årets Fund indikerer, at man har overrasket alle med et uhørt højt niveau. Bundniveau, topniveau og udvikling såvel kollektivt som individuelt. Det er Årets Fund i sandhed gjort. Du er en dejlig dreng. Med et utroligt dejligt smil. Du har fødderne solidt plantet i den jyske muld. En opmærksomhed på et år, som kun meget, meget få mennesker oplever på et helt liv. Du har etableret dig som en spiller i Danmark med et unikt niveau. Du har en af de bedste spillere, som jeg nogensinde som træner i 30 år har trænet. Du har etableret dig og udvist en ro. Og en ambitiøsitet og en selvtræningsdisciplin, som man sjældent finder hos så unge spiller. På udvisende ro, en ambitiøsitet og en selvtræningsdisciplin, som er mandlig. Du er fysisk et jern, selvom du er lille. Du er teknisk sublim. Taktisk har du lært meget. Og du har været stærk, men vi har faktisk taget en rejse på nye niveauer i spillet. Du skal stadigvæk spille i Midtjylland i 2015 efteråret, forhåbentlig. Mentalt har du i 9,5 ud af 10 situationer været stærk og parat til at mødegå alle situationer. Du er ude til Rensø-Enhundsjylandsholdet, du er ude til Tjernalandsholdet. Årets Fund, Pione!
Halleluja! Fuldt fortjent. Vi går videre til årets spiller i FC Midtjylland. Der er rigtig, rigtig mange, der fortjener årets spiller. Faktisk synes jeg, at inden vi starter på den lille tale, som jeg har lavet, så synes jeg, som jeg gjort, at der er mange spillere, der er blevet hyldet. Jeg synes nu, at alle fans skal hylde spillerne og holdet. Så flot som det, vi har været igennem, så er det selv sagt, at der er fantastisk mange flotte præstationer for vejs for rigtig mange spillere. At modtage den her pris, det er mega flot, for det har været mange om hud, og små marginaler har skilt kandidaterne med. Alt lige fra træning til udvikling til kultur, til antallet af kampe, stabilitet over en hel sæson, skadesperioder, ansvar, så har henholdsvis holdt mange spillere inde i kampløbet fortjent, men også fravalgt nogle, som er fuldt fortjent af de års spillere. I fodbold handler det om at tilpasse sig som menneske. Det handler om at bidrage med det, man kan, og dermed som fodboldspiller give sig sin klub. Og det må man sige, at års spillere har gjort. Du har en udviklingskraft i dig, som bør være en stor inspiration for alle de mange lovende spillere af FC Midtjylland. Du har trådt ind i den her klub på imponerende vis. Du er blå, jeg har en adfærdskopi af FC Midtjylland, hvilket ikke altid er en udprøvet fordel. Men holdet har nyt godt af din fleksibilitet og din stabilitet. Du spiller aldrig decideret bordet. Du er en, der kan regne med. Du er dejlig menneske og en omkendelig gut, som jeg tror alle truppen sætter stor pris på. Specielt efter vi har lært dig bedre at kende. Du er lidt stille. Men ingen er i tvivl om din integritet som menneske. Han kan stole på dig. Du hviler dig selv. Du er rolig, men tager ikke fejl. Der bor godt til for mange i årsspillere. Han er en balancespiller, som har gjort FC Midtjylland bedre. Han er en spiller, som i mine øjne ikke har toppet endnu. Der er stadig rigtig meget udlændingspotentiale. Han skruer ikke mål. Han skruer ikke assist. Men han er sindssygt kampafgørende for FC Midtjylland. Det er en stor pris. Men Tim Sparv, du har fortjent dit beskrivelse. Tim Sparv, det er klubben, og ligesom alle spillerne har taget imod mig, så var det helt fantastisk. Jeg har spillet i 4, 5, 6 klubber i Europa. Socialt og på det sättet som man blir mottagen av, ligesom utanför planen, utanför banan. Helt syns det är fint att en defensiv spelare får lite uppmärksamhet. Jag menar okej, Jakob Olsen, Sylvester Bom, Posic, Duncan. Jag menar, de får så mycket positivt så det är fint att en defensiv balansspelare också får. Yeah!
Tusind tak endnu en gang. Vi ses i Champions League. Tillykke til FIFA og Pione Sisto. Nu skal vi synge og danse igen, og det skal vi med Wolf og Kro. Giv dem en kæmpe hånd.